Hej, jeg hedder Christian Callesen. Jeg er ansat i STIL inden for digitalisering og videndeling. Herunder arbejder jeg for kontoret for pædagogisk IT. Her er de ansatte delt op i generalister og specialister. Generalisterne er de politiske orienterede, og det er dem, der skal have mange idéer og være gode til netværk og projekter. Jeg er specialist, og det er os, der ved meget om et bestemt emne og er nørdet inden for dette område. Jeg er først uddannet lærer, og derefter var jeg seminarielærer i 2 år. I mellemtiden tog jeg en kant i billedkunst, hvorefter jeg tog en IT-vejlederuddannelse. Nu er jeg seniorkonsulent, hvilket er en bestemt form for embedsmand i STIL. Det vil sige, at mit job er at rådgive ministeren i forskellige sager. Hej, jeg hedder Jeanette. Jeg er ansat hos STIL som sekretær i et fælles sekretariat. Som sekretær arbejder jeg med en masse forskellige ting. Jeg står for bookningen af hoteller, scanner fakturaer, holder styr på regnskaber og læser korrekturlæsning af materialer, f.eks. nationale test og folkeskolens fællesmål. Jeg har taget en kontoruddannelse på 2 år. Derefter har jeg haft mange forskellige jobs som sekretær, både i det offentlige og private. Hej, jeg hedder Helene. Jeg er ansat som fuldmægtig hos Styrelsen for IT og Læring under Center for Dataanalyse. Mit arbejde går ud på at analysere data fra folke- og erhvervsskoler. Jeg har været i gang med et projekt, hvor jeg skulle undersøge, hvorvidt der er en sammenhæng mellem trivsel og fravær i folkeskoler. Er de elever, der trives bedst, også de elever, der har mindst fravær? Fra min analyse lavede jeg statistiske modeller, så jeg kunne se, hvilke grupper det ramte. Så kunne jeg se, om der er forskel på piger og drenge, indvandrere og danskere, højt uddannede forældre og lavt uddannede forældre med mere. Den sidste del af mit arbejde går ud på at formidle dataen, så almindelige mennesker som dig forstår det. Jeg skal altså forklare, hvad det er, jeg har fundet ud af betyder. På den måde understøtter min analyse mit problem og dokumenterer for, at det jeg siger er rigtigt. Jeg blev ansat hos STIL for 4 måneder siden, hvilket er mit første job. Jeg tog på gymnasiet med samfundsfag og matematik på højniveau. Derefter læste jeg statskundskab på universitetet og har både taget en kant og en bachelor. Efter universitetet tog jeg en Ph.D., hvilket er en forskeruddannelse på 3 år.